I 3 uger har en specialudviklet robot arbejdet næsten som en fastansat hos en fysioterapeut i Aalborg. Robotten hjælper patienter med at få præcis den genoptræning, de har brug for, og bruges blandt andet til genoptræning af alvorlige skader eller lammelser, som følge af for eksempel trafikulykker eller blodpropper. Morten Lilleør er 38 år. Han er håndværker, har haft et aktivt liv og spillet fodbold. Så vejer den lige dit ben. Indtil for 3 år siden, da han kørte galt på sin motorcykel. Så kommer jeg ind i et sving, som jeg egentlig kender så ganske udmærket, men jeg opdager egentlig, hvor langt jeg er inde i svinget. For sent. Det forkerte venstre sving bliver skæbnesvangert. Så skrider jeg ud og kører galt og rammer ryggen ind i autoværnet. Og så ligger jeg egentlig der og er fuldstændig lam. Morten Lilleør havde fået en alvorlig rygmarvsskade. Jeg kunne faktisk ikke gå til at starte med og har været helt lam og kommer hjem siddende i en kørestol. Hverdagen har været intensiv genoptræning siden uheldet. Lige nu er Morten Lilleør havnet i armene på en robot. Og så er Morten klar til sådan set at arbejde lige om øjeblik. Yes. Yep. Hvordan er det, Morten? Er det hårdt? Det er robotten Robert, der skal sørge for at få musklerne tilbage i Morten Lilleørs krop. Maskinen har stået hos fysioterapeut Nicke Larsen de seneste 3 måneder. Man kan sørge for, at patienterne, klienterne får mange flere gentagelser i kontrollerede forhold, hvor man kan sige, at man kan styre bevægelsen langt bedre. Robotten isolerer bevægelserne. For eksempel ved at låse benet, så benet kun kan bevæges i den retning, som robotten tillader det. Nu prøver vi lige. Den konstant målrettede genoptræning er effektiv, men også hård. Robotten rammer de rigtige muskler igen og igen. Også i dag, hvor der gås hårdt til træningen. Jeg kan ikke huske, hvor langt der er op. Hvad hedder det, på toppen af Eiffeltårnet, sådan trappemæssigt. Men det er nok der, jeg havner, når der er fyraften herfra. Nicke Larsen tester robotten Robert for Aalborg-firmaet Life Science Robotics. Jeg er overrasket over, hvor bredt den ene tal spænder, at jeg både kan træne dem med et meget lavt funktionsniveau, og også have fat i dem som Morten med et noget højere funktionsniveau. Nicke Larsen kunne godt tænke sig på et tidspunkt at anskaffe sig eller leje en robot som ekstra medarbejder. Den er ifølge ham særlig god for patienter med rygmarvsskader eller hjerneskader. Den kan altså bare jo unikt ved igen at kunne kontrollere bevægelserne. Du kan lave rigtig, rigtig mange gentagelser, og du kan lave rigtig mange forskellige variationer af træningsøvelser. Og så kan den også spare penge for fysioterapeuten. Det gør, at man kan sætte nogle ressourcer over til nogle andre ting. Hvis man havde flere i gang, nu er jeg jo en enkeltmandsvirksomhed, så kunne man have en til at ligge og træne i robot, og så kunne man være i gang med nogle andre patienter på samme tid med nogle andre ting. Det er jo ikke sådan, at man kommer til at svede eller noget som helst, men jeg kan jo mærke, at det er hårdt. Men jeg kan jo ikke lave en forkert bevægelse, fordi der bremser maskinen mig jo. Morten Lilleør håber, at maskinen robot hjælper ham frem til et nyt mål. Han er udlært blikkenslager og er ved at uddanne sig til VVS-installatør. Det er sådan set det, jeg har gang i nu og skal til eksamen her til sommerferien. Og vi skal overgå specielt nu. Robotten Robert kom på markedet i oktober 2019. Den er blandt andet godkendt til det amerikanske marked, og der findes foreløbig 7 af slagsen.